Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbas. Min kanal. Velkommen til. Jeg... Surprise-agtig. Er på vej ud af døren. Jeg skal have den der med, hvilket er mit takografkort. Og jeg skal have den der med, og den der med, og den der med. Og så skal vi have hunden der til at bevæge sig herud. Kan du give det her? Kan du give det her? Dygtig pige. Er det bare så godt, dygtig pige? Vi ses senere, ikke, Kirsten? Kan du have en god dag? Ikke også, ven? Ja. Så ses vi senere. Så inden vi smutter os til vej, så skal vi selvfølgelig lige have sat noget musik på til hende, så hun har noget at lytte til. Så hun ikke ligger og bliver forstyrret over alle de her mærkelige lyde, eller hun kan høre mig køre i byen. Så siges jo, mine forældre har fundet ud af, at når hundene kan høre min far, så går der cirka 7 minutter, så kommer far hjem. Så de begynder at bevæge sig i et bestemt mønster. Så kan hun gå ud og sætte kaffe over. Så passer det med, at han kommer ind i døren, ligesom kaffen er færdig. Det er da lidt sjovt et eller andet sted. Altså, 7 minutter væk, ved de, at nu. Det synes jeg er lidt fascinerende et eller andet sted. Så hun, Kirsten, ikke kan høre mig tulle rundt herude i byen. Det tænker jeg nok lidt, hun kan. Det er mandag morgen. Og jeg har brugt det meste af min søndag sammen med Jimmy. Og en, der hedder... nok det meste af dagen sammen med mig selv, og så noget af dagen sammen med Jimmy. Og så en, der hedder Jesper. Vi spillede lidt forskelligt i går, for ligesom at spice ting lidt op. Vi ses, Kirsten. Hej på dig. Ses senere. God dag. Nej, vi ses ude i bussen. Ja, det gør så. Det er sådan, at mit første skolebarn, hun skal ikke med hele den her uge. Så mit skolebarn... Jeg vidste, jeg ville gøre det. Men den er så sød at poppe op med en indikator. Kørsel uden tachografkort. Det var ikke med vilje. Helt med. Og så skulle jeg gerne kunne køre. Så, yes. Mit første skolebarn er til noget praktik, tror jeg. Men jeg er lidt i tvivl om, hvad det er, det går ud på. Men den er i hvert fald ikke, den skal i hvert fald ikke samlet op hele den her uge, og den skal ikke sættes af hele den her uge. Så jeg har en hel uge uden mit første skolebarn. Og uden grusvej. Og uden dippen og dappen og dum. Og nu er vi så på vej ud til skolebarn nummer 2 og hente den. Og det er jo et eller andet sted meget godt. Så får vi lige prøvet noget nyt, eller få vendt ruten om, eller hvad man nu kalder det. Han så ikke en skid af. Lidt bus, eller lidt taxichauffør. Men det er mandag morgen, og der er gang i den, og vi havde gang i en stream i går. Jeg havde faktisk gang i 3 streams i går. Og der var nogen, der synes, jeg startede godt nok usædvanligt tidligt på den ene af dem. Jeg tror nok et eller andet sted, at den ene overvejer at starte klokken 7-8 stykker. Men jeg var overhovedet ikke... jeg var ikke klar til at starte. Hvad var jeg så, Brian? Jamen, jeg vågnede klokken lidt i 7. Så skulle jeg lige have lavet noget mad, jeg skulle lige have luftet hunden, jeg skulle lige og sætte streamen op til det og sådan noget. Så det blev jo næsten 8:30, inden jeg kom i gang med den første stream. Og den sluttede så omkring klokken 14 et eller andet. Jeg tror næsten over 15, inden den sluttede. Op til kvart i tre, tror jeg den blev. Og så passede mig og Jimmy, vi gik i gang på den anden side af 20 minutter over 3 eller sådan noget. Så var der zombiespil, og så sluttede mig og Jimmy og Jesper af med Unreal Tournament. Men det var så ikke som et tournament, men mere som et monster hunt. Hvilket faktisk var rigtig fedt. Jeg har aldrig prøvet det før. Og så spawner du, men nederen nok, så spawner du helt tilbage, hvor du startede. Så du skulle løbe det hele igennem igen, som du lige har løbet igennem. Og hvis det så var sådan et sted, hvor du kommer igennem, hvor det bare er et rum fuld af væsener. Så skulle du lige kæmpe mod de væsener igen, og så skulle du... Og så blev vi splittet så meget op, at vi faktisk gik alene hele tiden. Og så foreslog jeg det, at vi så... jeg venter på de to andre, eller jeg venter på... Ja, fordi de var langt foran. Og da den ene så døde, så døde den anden så også kort tid efter. Og da de så var døde, så kom de jo spændende fremad, og så gruppede vi op. Og da vi faktisk var 3, så gik det sindssygt godt, sindssygt stærkt. Og de kunne faktisk se en forskel i det, de havde gjort indtil da. Så det synes jeg var fedt et eller andet sted, at man lige fik lidt skulderklap for sit dumme forslag. Altså det var tosset godt, det var tosset godt. Men jeg var på vej til det første nummer 2 skole. Jeg var på vej til min skolebarn for den hente. Og så ses vi senere. Når jeg tænker, det er mellem pensionisten og de afleverede skolebørnene. Fordi jeg kommer nok ikke over tanken før jeg har... Nej, der er pensionist i dag, så vi kender godt rutinen. Det gør vi til hvert fuld. Så det er det, der sker i dag, jo. Vi kender det godt. Jeg har fået samlet alle mine skolebørn op. Og jeg har afleveret alle mine skolebørn. Jeg er nu ude på Lars Tønskis og kan sidde og kigge op til min kunde eller min pensionist. Klokken er 8:01. Lige så lige blevet. Jeg har bemærket, at bussen den er holdt op med at bibe lip, som den gjorde de sidste 14 dage, når jeg startede den op. Jeg ved ikke lige, hvad der sker i forhold til, at den synes, den skal holde op med at bibe lip. Hvilket er utroligt lækkert og sådan noget der, men det er jo bare noget pøls, hvis det er, at der faktisk er en ting, der er gået i stykker.
den så ikke indikerer, at den er gået i stykker længere. Motorlampen kommer og går, som vinden blæser. I morges, da jeg kørte ud efter første skolebarn, var der ingenting. Var det noget, der bibelibet eller motorlampe? Og jeg registrerede det faktisk ikke før anden gang, jeg tændte den. Så sagde jeg, der er noget galt her. Hvorfor bibelibet den ikke, som den har gjort hele sidste uge og forrige uge? Det eneste, jeg har gjort til forskel, det var at pille mit tachografkort ud, og det kan simpelthen ikke passe, at mit tachografkort har noget med AdBlue-sensoren at gøre, der sidder inde i dashboardet og fortæller mig, at der er noget galt ude i... What? Det giver ikke mening. Og den der forbistede motorlampe der, den kommer og går. Der er ingen system i det. Jeg har lige kørt med den over fra sidste skoleaflevering. Og lige så lige afleveret, og der var motorlampe på. Og der var ingen motorlampe i borgs, der startede. Og så på hele morgenturen, der er sådan tændt og slukket køretøjet. Ingenting. Kommet. Gået. Ingenting. Kommet. Gået. Ingen. Altså, jeg forstår det ikke. Den her bus, den er mystisk. Det er lidt svært at melde en fejl ind, der ikke er der, ikke også? Det kan jeg godt se. Det er sådan lidt der, jeg gerne vil hen. Men jeg sidder og venter her de næste 40 minutter. Ej, det er så 37 minutter, jeg skal vente nu. Så det gør jeg lige. Jeg venter lige 37 minutter mere. Det er bare, jeg er helt god til at vente. Ja. Vi ses senere, når vi har sat ham af og på vej for at tanke. Jeg tror nok, jeg synes, vi så tre streger. Kæft, jeg er træt, mand. To streger. Og ja, jeg er meget træt. Jeg er rigtig træt. Og jeg tror ikke bare, det er fordi, at den blev 22 i går, inden jeg kom i seng. Men simpelthen fordi, at jeg var så meget... I gåseøjne var jeg meget på, for det er ikke mere end, hvad jeg sådan selv tænker. Jeg synes, jeg plejer det til at sidde bare og tale om mundafføring. Hvilket et eller andet sted giver noget fylde på streamen. Om det er positivt at fylde, det ved jeg ikke. Det kommer an på, om folk de sætter sig ned og de steder kører en samtale, så kan vi føre en samtale. Og ellers så skal jeg bare sidde og fyre noget mundafføring af og håbe på, at det giver noget fylde, og det passer i forhold til det, jeg laver og sådan noget. Men det var faktisk rigtig fedt med noget afbrud i går. Men jeg kunne godt mærke, at jeg skulle bruge min hjerne. Ikke nødvendigvis til det, mig og Jimmy lavede, men dengang det er mig, Jesper, Jimmy og Jesper satte os ned og begyndte at spille Unreal Tournament, det her Monster Hunt her, der skulle jeg godt nok til at bruge min hjerne, fordi du skal huske tilbage, og hvordan var det, vi kom derhen, og hvad var det, vi gjorde for at løse det. Der er sådan lidt gåder i de baner samtidig. Sådan. Jeg synes faktisk, det var lidt fascinerende, og jeg kunne godt mærke på mit hoved i går aftes, inden jeg gik i seng, jeg var smadret. Så det synes jeg faktisk var lidt fedt et eller andet sted at være mentalt træt. Jeg kan heller ikke huske ret meget af, at efter jeg ramte hovedpuden, så kan jeg ikke huske ret meget efter det. Så jeg tænker, at jeg er gået ud som lys, og ikke bare ligger og vendt og drejt mig, som jeg samtidig har gjort. Så det var faktisk lidt fedt. Men der er eddermame også smæk på. Der er alvorlig smæk på. Der er mange monstre. Jamen, der er jo... Jeg synes, det er et fedt spil. Og det er et gammelt klassisk spil, og det, for mig er det et klassisk spil, men det er det jo ikke. Det er jo ikke ligesom Tetris og ham snapperen der, den gule lille ostemand der, Pac-Man. Det er jo arcade-klassiske spil, eller et eller andet, hvad ved jeg. Jeg sætter mig til at vente. Less talking, more winding. Winding. Yes. Jeg har samlet min pensionist op. Jeg har sat min pensionist af. Og jeg har trykket næste tur. Og vi er trykket næste tur igen, bare for at være sikre. God. Sådan. Swoosh. Det er fordi samtidig, så kan du nemlig fremtrække den næste tur ved at gøre det igen. Så kommer den, og så får du det at vide lidt før, hvad du nu vil sige. Men pointen er her, at jeg er på vej over for tank. For det er jeg ved at have brug for. Ej, jeg har ikke. Så kan du slutte af, Brian. Du mangler to streger i en bums. Hvad snakker du om? Det er nok rigtigt nok. Men jeg kører over tanker alligevel, om jeg mangler dem eller ej. Jeg mangler de to streger, og det betyder meget i mit regnskab. Det gør det bare det. Det er psykologisk. Det kan ikke være andet. For det er ikke normalt. Men det er det der med... Jeg gør det ikke i min egen privat, fordi der ved jeg, hvis jeg skulle køre en lang tur, så kører jeg over tanker den om aftenen før, eller alt efter, hvornår det er på dagen, jeg skal køre den. Fordi hvis jeg ved det lige efter, jeg får fri, så ved jeg så også, at så skal jeg skynde mig. Så har jeg ikke tid til at tanke. Og så lader jeg være med at tanke der, men så tanker jeg så om aftenen, som jeg siger. Jeg kører over for at tanke, og så ses vi... Det må være skoleturen. Klokken 12. Mine 12 børn. Min lille pige skal hjem, og den anden lille pige, hun skal også hjem. Jeg har i hvert fald ikke hørt, hun ikke skulle, så jeg går ud fra, hun skal med. Så det bliver en tøsetur, du. Det beklager selvfølgelig ret meget egentlig, det sidste klip i fredagsvloggen. Af en eller anden årsag, så vil GoPro-huset ikke tage mediemotten ind og have mikrofon på osv. Det sker en gang imellem, og så irriterer det mig bare, når ting ikke er, som de skal være. Jeg er på vej over for at hente mit 12 barn, eller 12 børn. Jeg har to stykker i dag. Og jeg har lige holdt ned i lyskrydset dernede igen. Totalt lokal, at vi får lyskrydset op og stå igen. De har åbenbart valgt at fortsætte op ad gaden. Jeg troede, de stoppede.
ved Spar. Det gør de. De fortsætter yderligere opad og bliver ved med at lave ravage i byen. Sådan nogle balama. Jeg synes ikke, det er i orden. Jeg synes ikke, det er okay. Jeg synes, de skal lade være. Når jeg kigger ned ad det fortov, er det fordi, jeg tænker, damn, det gør noget bare fuldstændig splittet i atomer eller noget som helst. Godt være, det ikke ligger perfekt, men gør slitage som regel ikke det ved belægning eller hvad. Det kommer til at ligge lidt anderledes, eller det ligger ikke så lige, som dengang, det blev lavt. Det er helt 100. Hvilket bringer mig til min belægning i min indkørsel. Den belægning, de har lavet, matcher ikke det, der var der dengang. Altså, hvis du som kundeperson ser min belægning, så tror jeg faktisk, du vil tænke, ej, sådan skal det ikke ligge. Det ligger seriøst ujævnt. Det ligner ikke, at de har haft en afretter ind under. Det ligner ikke, at de har haft en vibratorplade på. Det ligner ikke, at de har gjort noget som helst i forhold til. Det ligner ikke noget med, at de har haft en halv centimeter i niveauforskel. Så man som regel ligger sten med, når du lægger dem op mod noget fast, gammel belæg. Så ligger man som regel med en halv centimeter over, fordi det skal nok blive presset ned, det skal nok blive tyngende med kørsel af bil og alt muligt andet. Så jeg er faktisk bange for, at jeg ender med at have en lunk der i stedet for. Fordi sådan som det der, det er lavet, det er da out of pace, for at sige det mildt. Jeg overvejer lidt, om jeg skal have fat i ham, der står for projektet der, og så sige, det der, det er jeg ikke tilfreds med. Og normalt så plejer jeg ikke at være en besværlig person, men når jeg selv ved, at det der, det er ikke i orden at lave, så finder man faktisk ikke i det. Også selvom det ikke er også selvom jeg forsøger at sælge mit hus, så vil jeg da stadigvæk gerne have belægningen, den er i orden. Jeg kunne i princippet være ligeglad, princippet. Men nej, ikke noget ved, at belægningen kunne være lavet ordentligt. Altså, nej. Slutbrud. De burde have pillet den sektion op rundt om brønden også. Det har de heller ikke gjort. De har bare arbejdet ud for det hul, der var. Som regel, så finder man et niveau, som passer i forhold. Nej, jeg gider slet ikke sidde og forklare, fordi det irriterer mig faktisk bare mere, jo mere jeg kommer ind i det, kan mærke. Men jeg er på vej op for at hente mine skolebørn. Klokken er 12. Jeg har fået noget at spise, jeg luftede hunden, og jeg har fået redigeret, og jeg er nu irriteret over belægningen derhjemme i min indkørsel. Men jeg har tænkt en tanke. Hvis jeg tager den der præcis samme placering og svinger derover, så vender den jo modsat, og så vil jeg formodentlig antage, at den vil kunne filme skråt ud af ruden. Men jeg har tænkt tanken. Jeg har ikke fået det prøvet af nu, men det kunne man jo måske godt lave en timelap på den måde. Og jeg mener, der er en eller anden nede i Aarhus, som hedder Jimmy. Han håber jeg stadigvæk arbejder på at kigge ind i de der dimser, som jeg gerne vil have lavet til køretøjet her, som ligesom kan holde den der. Men man kunne selvfølgelig starte med at så sige, hvis du kan lave en form til den der, som kan sidde på den der, og det er spejlet, jeg peger over på, det kan du selvfølgelig ikke se, men spejlet, hvis du kan lave en, der kan sidde på spejlet, så behøver du bare at pille bagstykket af, og så tage det, du har lavet foran, vende det om, i princippet, så burde det jo kunne, så burde dem, det tænker jeg i hvert fald, jeg ved det ikke. Jeg er også bange for, at den bliver alt for lille, alt for lav, og den ender med at, det kan også bare være, at det skal være fire pinde, der stikker op. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Men jeg vil så gerne have det lavet, så der er styr på det. Og jeg kan lave en ting, der peger lige ud af min forrude. Og jeg kan lave en ting, der peger op på mig, når jeg snakker. Og jeg kan ændre ting. Jeg kan ændre vinkel ved at sætte den op i spejlet. Der har jeg også en mulighed for at rokere den rundt, ikke? Ved at den bare sidder på spejlet, så der bliver den også fleksibel. Nu sidder jeg og ser de her streams igennem fra i weekenden af. Jeg kan kun konstatere én ting. Da vi er tre mennesker, der spiller Unreal Tournament, der er en volumenknap, vi skal have fundet, og så skruet gevaldigt ned for, fordi samtidig når vi skyder med pistoler, kan man slet ikke høre, hvad vi siger. Bare så meget larm i det spil. Det er helt vildt. Så det skal jeg lige have fundet ud af. Men jeg er også i gang med at kigge ind i og få separerede lydlinjer ud i mit OBS software. Sådan så, fordi lige nu, alt hvad der sker på PC'en, det har en lydkanal. Så jeg kan ikke skrue op for Jimmy og ned for spillet, og så vise jer en video senere hen, og så forvente, at lyden ikke falder, eller at lav, eller et eller andet i den stil. Fordi der er også nogle knapper derinde på YouTube, eller et eller andet, man kan justere på også. Så der er alt for mange steder, hvor du kan ændre på lyden, i forhold til, at du bare vil have det her. Jeg skal bare have en lyd, og den skal være sådan cirka så høj. Jeg skal have en lyd, der skal være så høj. Og så skal jeg have en stemme, eller stemmelyde, som skal være lidt højere end spillelyd og alt muligt andre lyde. Og så skal det bare være det, uanset hvornår jeg kommer ind, hvad jeg spiller, hvad jeg laver. Uanset hvad jeg foretager mig på min computer, skal det bare være samme lydniveau. Det er altså ikke nemt at ordne. Det er ikke nemt at fikse. Det er ikke nemt at lave. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre. Og dog, men jeg har ikke prøvet det endnu, så jeg kan ikke svare for det. Det skal jeg kigge ind i, og jeg regner med at kigge ind i det i aften, fordi jo før det er fikset, jo bedre. Så det vil jeg kigge ind i aften. Nå, jeg er på vej over efter mine 12 børn, og så ses vi senere.
Og jeg går ud fra, det er mellem 12 børn og min pensionist. Jeg skal jo gerne hjem igen. Jeg vil bare sige, at mine skolebørn, 12 børn, de er sat af, og jeg er nu på vej hjem af. Jeg håber lidt på, at jeg kan nå hjem og lige få redigeret en lille smule, fordi jeg kom til at lave et klip på 8 minutter. Ups. Og det var fordi, jeg lige havde en masse, jeg skulle af med åbenbart. Who knew? Hvem vidste det? Ja, det vidste jeg heller ikke. Det skulle jeg så bare. Så jeg satte lidt på, at jeg kan nå hjem, og så lige have en halv time derhjemme, hvor jeg lige kan nå at redigere lidt, og så er det ellers bare afsted igen mod... jeg har trykket ud derovre, jeg har fået turen ud, fordi jeg blev ved med at trykke. Så kom den ud, og jeg vidste, den var der. Jeg vidste, den gemte sig. Så jeg åbenbart kom til at trykke så meget, at jeg har fået... Nå, jeg kører for tidligt. Det er så bare deres lærlige måde at betegne på, at du har trykket for mange gange. Og det er også okay. Det må de gerne. Du må gerne... vi andre hisser så over så mange andre ting. Så det går nok. Men min pensionist er der, og jeg ved så ikke, hvad der ligger efterfølgende, så det må vi have fundet ud af, når vi kommer dertil. Men nu tager vi en ting i gangen. Jeg er på vej hjem. Redigerer. Det er det. Vi ses, når jeg kører over henne med min pension. Damn, sol. Jeg ved godt, det ikke er sol, men det var faktisk ret skarp sky. Den skinner mig lige øje, den sky der. Den skinner mig lige øje. Det var syg, den sky der. Vi ses senere, når jeg henter min pensionist. Jeg ligger bag en lastbil på vej ud af min egen by. Og han vil ikke rigtig op over 70 km i timen. Og så tænker jeg, det kan jeg. Jeg skal fremad. Og så begynder jeg at overhale ham, og så begynder han at trække over i min vognbane. Så sidder jeg og tænker, hvad F har du gang i dit store læs afføring? Og bliver mere og mere frustreret. Men da jeg sådan ligesom kom til at tænke i min erindring. Gud, vi har sidevind ind på os. Læhegn, der lige sluttet. Huset er væk, der lige har været der. Nu er der faktisk vind direkte ind på siden af ham. Ja. Så er det jo ikke ligesom hans skyld længere, at han er på vej over i min vejbane. Så det er vinden, der har taget fat i ham og skubbet. Og så sidder jeg og tænker, han kunne da godt lige holde det igen i stedet for, hvad han sådan har lavet derinde, det ved jeg ikke. Men til at starte med, der sad jeg bare og tænkte, den der botnak skal jeg edders bruge det her med ikke bestemme, om jeg skal forbi eller ej forbi. Han skal bare flytte sig store og røv i, og det skal jeg bare gå stærkt i. Ellers så kommer jeg sataneme til at slæbe hele vejen hen til siden. Eller også så får jeg de træer og buske ind i siden. Og jeg var allerede på vej i grøften, så det. For helvede! En gang imellem, der skal man være opmærksom på sin omgivelse. Og det var jeg ikke lige der, før jeg faktisk havde overhalet ham. Og jeg var på vej til at både give fingre og alt muligt. Nej, det var jeg ikke sikkert helt fedt. Men det var i hvert fald meget, meget tæt på. Fordi jeg signalerer ikke rigtigt i trafikken. Med mindre folk sidder og giver mig fingre, så vinker jeg bare til dem og smiler. Fordi der er ikke nogen, der kommer til skade. Der er ikke sket noget. Så er der ingen grund til at sidde og give folk lange mand, fordi man vælger at overhale, eller fordi man tager en beslutning eller en bestemmelse. På det givet tidspunkt så den rigtige ud. Og 16 sekunder senere, så ser den ikke rigtig ud, men det tog lidt længere tid om at overhale den. Fordi, muligvis fordi idioten, der ligger inde i det spor, du overhaler. Altså, det vil sige så her, hvis jeg vælger at overhale personen, ikke? Så kan personen jo godt vælge at gasse op. Det har jeg da oplevet før, hvor man sådan sidder og bliver frustreret. Og så personen, så snart du trækker ind bagved, så sætter personen farten ned. Så er nogle klaphatte, er der også ude på vejen, der bare vil bestemme, eller genere, eller irritere. Og så har jeg bare rigtig meget lyst til at køre mine kofanger på deres kofanger. Og så bare skub. Så flytter vi og sidder med ham. For det er pace her, det giver, ikke? Jamen det kan du ikke, hvis det er stor lastbil. Nej, det kan jeg heller ikke, hvis det er en firehjulstrækker. Men ved du hvad? Jeg kan da lige gøre dem lidt nervøs. Jeg er på vej over efter min pensionist, og det er derfor, jeg er på vej ud af byen. Eller var på vej ud af byen. Nu er jeg ude af byen. Vi er langt ude af byen. Det var den store vandpyt, der engang oversvømmet grusvejen. Men den er ved at være væk. Men det er sådan en søg ting, jeg laver med de der gummistøvler og cykel. Over i en anden vandpyt, der så jeg sådan en mand, der sad og fiskede. Han sad på sin nums. Men det er jo så ikke en mand, vel? Det er sådan en Matty King, synes jeg også er meget sødt et eller andet sted at få noget ud af de der vandpytter. Gør lidt. Hvad hedder det? Spændende at kigge på. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Men det er i hvert fald... det går nok. Jeg er på vej op efter min pensionist, og det vil jeg gøre nu. Og så ses vi, når jeg har kørt min pensionist, og vi har fundet ud af, hvad der kommer derefter. Jeg har sat min pensionist af, og er nu på vej mod... Hadsund. Og det var Hadsund. Hvorfor er det? Jo, fordi der er en person dernede, som jeg kørte med i sidste uge, som gerne vil hjem og hentes. Og det passer åbenbart med, at hun har noget... jeg har noget 10. Hun vil gerne hjem, og det passer lige sådan ind imellem min kørsel her. Så det vil sige, at jeg skal til Hadsund. Så det gør jeg. Og så får jeg lige kørt den her bitte tur her. Og så ses vi højst sandsynligt efter den, og lige før skoleturen. Hej hej. Hej så hej hej så længe. Så. Jeg har været i Hadsund og hente den kunde der, og jeg har fået sat kunden af. Hun bor faktisk rimelig... det ved jeg ikke. Der er faktisk nogen, jeg har kørt længere. Men jeg synes bare, det virker som voldsomt langt væk fra sit træningssted. Jeg kørte ind fra uden for Arden, og så over til Hadsund. Den her, hun bor 8 km fra Arden af.
Og det er før du rammer arten, ikke? Det er nok egentlig ikke så galt igen. Jeg synes bare, det virker som om det er langt væk, men det er det egentlig ikke. Jeg er på vej over efter mine skolebørn, så dem vil jeg tage over hen, så vi kan komme af med dem og komme hjem. Og så hjem. Hjem. Gud, jeg har ikke nogen store børn ude i sko. Damn. Jeg har en stor dreng, som jeg satte af ude i skoven. Jeg kalder det skoven, ikke? Ude i skoven i morgen. Og der plejer jeg også at sætte min første skolebarn af. Men min første skolebarn er ikke med den her uge. Og det han siger til mig, det er, forresten, jeg skal ikke med hjem i dag. Jamen, så lad mig bare lige være med at hente dig. Og nu sidder jeg faktisk og bliver i tvivl, om det er rigtigt, om det er mig, der husker forkert, eller om han sagde, det først var i morgen, eller om det er et andet barn, der har sagt det til mig. Nej, det kan ikke passe på det. Det er ham, og det var i morges, og han sagde, ja, vi ses i morgen. Det sagde han. Ja, det er god nok. Så det gør jeg lige. Jeg kører forbi skovhuset derude, og så kører jeg op til storeskolen. Det er faktisk lidt uldentligt, men okay, det sparer mig ikke alverdens tid, fordi de andre børn kommer ikke ud før klokken 3 alligevel. Men jeg kan da køre derop og parkere, så har jeg i hvert fald parkeringspladsen for mig selv. Vi ses, når skolebørnene er sat af. Jebba. Yeah. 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 Vi sætter dem selv. Skolebørnene er sat af. Yeah. Yeah. Nu vil ligesom få det her lyskryds op i byen igen, ikke? Altså, så var det jo, jeg sad og tænkte på, hvordan klarer jeg lige den at komme ind, uden at skal igennem den kø derude? Nå ja, jeg tager det bare, så gør det lige, så swing, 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 bang. Du. Hey. Jeg er allerede hjemme. Men fordi jeg tænkte så meget over det, så glemte jeg så lige at lave en video, jo. Men jeg er hjemme, og klokken er 15.46, det er sjældent det sneer. Jeg siger, det er sjældent det sneer. Så jeg vil lige sætte mig her og så nyde det. Det er fedt. Men jeg vil også sige, jeg er hjemme, og tusind tak for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her det var den danske brumbasse. Vær sød og hold den flyvende, til vi ses igen i morgen. Morgen så længe.